Hej alle sammen og velkommen til den 12. december. I dag, der skal vi lige snakke om en ting, men inden vi snakker om det, juleklæderne. Og det er jo den 12. december i dag, så den skal vi lige finde. Og det vil faktisk også sige, at vi er halvvejs til juleaften. Fuck, jeg synes tiden er gået hurtigt. Men jeg har også hele tiden noget at lave jo. Jeg har hele tiden juleklæder at lave. Nå. Det var en sniff look. Det smager sikkert lige så godt, som den ser ud. Sådan. Skal vi nok også lige have tæt lysene tændt der. Det glemte jeg nok. Okay. Sådan der. Du tog. Man kan ikke engang se lysene, kan man? Ej. Man kan ikke engang se lysene. Det bliver sgu ikke bedre, desværre. Vi har også en pakke, og jeg synes faktisk, vi skal pakke den op, inden vi begynder at snakke om ting. Og ting, vi skal snakke om, det er juleønsker, og hvad jeg ønsker mig til jul og sådan noget. Men lad os lige pakke det lort op her først. Det virker som om, der er sådan en lille container-agtig indeni. Men det finder vi nok ud af her lige lidt, jo. Ved du hvad, det var faktisk lige præcis det, jeg havde gættet på. Slim. What the fuck? Hej, lille snegl. Jeg havde sådan noget her slim, der var mindre. Og jeg legede sygt meget med det. Nej, det var ikke en slim. Det var en af de der kugler. Eller ikke kugler, men bolde, hvor der var ansigter på. Og så var der sådan noget mel ind i, som man kunne lave sådan ting. Så det var ikke helt slim, men mine kammerater havde slim i hvert fald. Jeg synes faktisk altid, det var lidt ulækkert. Men på en måde, så er det også ret dope. Det føles mærkeligt. Ej, hvad fuck er det? Hvorfor vil man have det her? Prøv at høre. Hvad er sådan, det nøjeren? Prøv at se, flyver over alt. Great. Skal fandme passe på. Ens finger lugter fucking syntetisk lige efter. Jeg tror, det er derfor, jeg ikke synes, det var så fedt, det var mindre. Og der hænger der sådan en lille slimklat. Det ligner sådan noget busse. Bussemand noget. Fuck, jeg tabte et stykke slim. Jeg tror lige, vi lægger den ned i fucking Powerpuff-stat her. Ej, det giver ingen mening. Nå, men så fik vi slim. Prøv lige at se, hvor nøjeren det er. Det ligner sådan noget flydende noget. Og sådan en shot. Sådan en jelly shot. Men ja, juleønsker. Lad os snakke om det. For det skal være helt løgn, så ønsker jeg mig ikke rigtig noget. Jeg har ikke rigtig nogen juleønske. Og der er rigtig mange af jer, der har spurgt, hvad fanden jeg egentlig ønsker mig til jul? Nu når vi er halvvejs, så burde man have styr på sådan noget. Men det ved jeg virkelig ikke. Altså, jeg har ingen idé om, hvorfor jeg ikke ønsker mig noget. Jo, jeg ønsker mig et par ting, men det er ikke sådan noget, som jeg tænker, at det er værd at købe-agtigt. Det er sådan noget, man kan købe selv på et andet tidspunkt. Jeg skulle lige stille fokus, sorry. Sådan nogle små ting, som man selv sagtens kan købe, men man bare ikke får det gjort. Det er sådan nogle ting, som jeg gerne vil have. Jeg ønsker mig bare ikke rigtig noget. Det er sindssygt mærkeligt. Jeg tror måske, det er fordi, jeg godt kan lide at få en pakke, som jeg ved over... Altså, som jeg slet ikke ved, hvad jeg er i. For eksempel fucking slim. Okay, den havde jeg gættet. Men ved med garanti, at man mindst får en af tingene på den ønskeliste. Så hvis jeg bare lader være med at snakke om noget som helst, eller lader være med at ønske mig noget som helst, så ved jeg overhovedet ikke, hvad jeg får. Så kan det godt være, at jeg ender ud med at få penge, men så får jeg penge. Altså, det er jo ikke fordi, at det er så slemt. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg ønsker mig. Det er simpelthen så svært. Da man var mindre, så var det sindssygt nemt, for der kunne man bare lige ønske sig noget Lego, så man lige kunne samle lidt, eller ønske sig nogle små legetøjspistoler, så man kunne ønske sig meget mere, det var mindre. Hvis I har nogle fede idéer til nogle ønsker, så skriv nede i kommentarerne, eller hvad ønsker I jer? Det kunne jeg faktisk sygt godt tænke mig at vide. Men nu, der smutter jeg, for jeg skal simpelthen videre. Så tusind tak for med, og så ses vi igen i morgen. Til min fødselsdag. Det glæder jeg mig til. Tusind tak for med. Vi ses. Hej hej.